Så er det blevet mandag, og det betyder selvfølgelig, at det er blevet tid til min Food Champions video. Men den her video, udover den selvfølgelig skal handle om det, der kommer til at foregå på skærmen nede under mig. Så først kan vi lige hurtigt kigge på holdet. Ændringen blev Lala 84 kom på holdet, som lovede, og købt N'Golo Kante. Det var sådan set det, selvfølgelig, så havde vi også en Di Maria på bænken, som jeg var faktisk rimelig glad for, at to Lala kostede omkring 25.000, og Di Maria har været en fantastisk indskifter. Men der kommer til at ske ting og ser i den her video, som har mere end blot Food Champions at gøre. Det her har nemlig været en weekend for mig, hvor der er sket fantastiske ting. Det har faktisk været en rigtig, rigtig god weekend. Samtidig så også den første weekend i 2 måneder, hvor Arsenal ikke vinder. Tabte ikke, men vi vandt ikke. Så ellers så har alt gået rigtig, rigtig godt. Food Champions-mæssigt, der vil jeg selvfølgelig ikke spoile noget, hvordan det kommer til at gå. Der må I se med i løbet af videoen. Og der kan jeg faktisk tage nogle af de her et af de her spørgsmål med. For det er måske en lille spoiler, men den kommer vi ind på senere, så jeg ikke spoiler alt for meget, alt for tidligt. Men det har nemlig noget med et af de her spørgsmål at gøre. Så jeg har 3 spørgsmål. Et af dem er nemlig det, jeg skal snakke om, som har noget med det der spoiler-halløj. Men det er et gammelt spørgsmål. Og så har jeg 2 spørgsmål, som vi tænker, vi åbner ud med, så I måske sådan får jeres spørgsmål besvaret hurtigt. Og hvis I vil have et spørgsmål besvaret, smid en kommentar med det. Like en anden kommentar, og så kan du være med i næste uges video. Lad os se, vi har kun 2 fra sidste uge. Der er nogle gode spørgsmål, men der er kun 2, jeg har valgt at tage med. Det første spørgsmål, det kommer fra Joachim B. Joachim L. B. Bjergrum, der spørger, om jeg bruger minimappet, når jeg spiller en kamp. Det der kort, I kan se nede i bunden. Og det gør jeg rigtig meget, især på målspark. Eller hvis jeg får bolden på et hjørnespark, og kan sige, okay, min kant han er fri. Ellers, så ved jeg ikke, det kræver meget at bruge det her minimap, fordi du skal virkelig tænke hurtigt og kan forskel hurtigt på farven nede i bunden, men jeg bruger det, når jeg kan, og når det er muligt. Så rimelig godt spørgsmål. Jeg ved ikke, om der er mange, der bruger mappet, men jeg synes, det er en god detalje og fedt, det er der. Andet spørgsmål kommer fra Noah Jørgensen, der spørger de her med e-superligaen, der selvfølgelig snart kommer på Kanal 9. Hvordan foregår det? Hvordan skal de kommende e-sportskampe foregå? Er det 2 og 2 sammen, eller individuelt? Og det bliver individuelt. Men det bliver så sådan, at det bliver en kamp over 2 kampe. Jeg vil ikke gå for meget dybden med det, men jeg kan så sige, at Lasse Bækkelund, som skal repræsentere OB i den her turnering, han har vist, jeg har ikke selv set den, men han har lavet en video om det hele, det her e-superliga, hvor han helt sikkert går i dybden med alle de her ting, så den kan jeg hoppe ind og se, hvis det er, han ved mere om det. Men det bliver altså individuelt, og så skal du spille. Så hvis vi siger, OB har 2 spillere, Brøndby har 2 spillere, så spiller den ene OB-spiller mod den anden, og den anden, altså den ene OB-spiller spiller mod den anden Brøndby-spiller, så det ligesom giver mening. Så det er sådan, det kommer til at foregå. Ellers så tjek Lasses video ud, han ved helt sikkert mere om det. Men hvorfor har det her været en rigtig, rigtig god weekend? Der er sket ting og sager. Blandt andet, jeg er gået for, at det bliver titel og formel sikker. Det har været hele ugen med det her knæk cancer uge. Og det kom lidt ud af ingenting, men jeg fik et spørgsmål af en gut på Facebook, der hedder Magnus, der har en Facebook-side, der hedder Knæk Cancer med Magnus. I kan like siden, hvis I ikke allerede har gjort det. Han skrev til mig, vil du lave en stream, hvor at du giver folk muligheden for at donere enten direkte til mig eller til dig, så kan du sende mig pengene. Og så tænkte jeg, det var da en god idé. Det skrev han lørdag aften. Og så er sådan, så kan det kun blive i morgen søndag. Nej, det skrev han fredag aften, og så skulle jeg så gøre det lørdag aften. Og det Knæk Cancer Show var lørdag aften, så jeg kunne ikke gøre det flere gange, end jeg gjorde. Og så tænkte jeg, det var en god idé. Så fik jeg lige hentet sådan et billede med Knæk Cancer, som jeg kunne sætte under mit cam. Fik sat et donationsmål op, og vi samlede, og jeg kan ikke takke jer nok for den vilde, enorme, gigantiske støtte på den her stream. Det var helt umenneskeligt, og vi sammen samlede over 7.000 kroner. Jeg tror, det var 7.223 deromkring, eller 32, jeg kan ikke huske det. Deromkring, lidt over 7.000, og så rundt jeg det sig selv op til 7.500, så det var et ligetal, og så sendte vi sammen 7.500 kroner på en stream på 3 timer, hvor jeg ikke havde annonceret inden, hey, i aften er der Knæk Cancer stream. Jeg havde gjort det en hel uge, det var ikke en 24 timer stream, det var en 3 timer stream med Food Champions. Altså ikke de kampe, vi ser nu, men andre kampe i løbet af weekenden. Så ja, hvis I ikke allerede følger min Twitch, vil følge den, så I går klip af nogle Food Champions kampe, så gør det helt gratis. Og noget, der faktisk ikke er gratis, det er noget, folk imponent nok vælger at gøre. Vi har også sat ny rekord med subs inde på Twitch. Det koster 40 kroner om måneden, og så får du
emotes, og du kan join min Discord server, du kan tilføje PSN, alt det der. Og jeg kan, ja, jeg vil gerne sige tusind tak til alle, der har valgt at subscribe ind på Twitch. Vi er på 208 subs eller sådan noget. Det havde jeg aldrig troet var muligt. Og noget, jeg måske heller ikke havde troet var muligt, for det har aldrig rigtig været en ting, sådan, det kunne egentlig være sjovt at prøve. Fordi da jeg var, jeg ved ikke om alder, måske 5 år siden, måske mere, der havde jeg bare tænkt, okay, når jeg skal blive stor, det er der rigtig mange af jer, der sidder og tænker nu, hvad skal man blive, når man bliver stor? Min drøm var altid at blive kommentator, men det skulle være fodboldkommentator, måske sport generelt, men primært fodboldkommentator. Og det krævede så, at man skulle læse ting om altid noget, der var kedeligt, så det fik jeg aldrig gjort, og så kom YouTube ind, og så det kunne jeg bedre lide at lave, og det gav mig mulighed for at lave noget fantastisk og få drømmejobbet. Så med muligheden opstod weekenden for at blive kommentator. Og det blev jeg på Sportsgamings Twitch-side sammen med Klaas. Og det var Karlikong selvfølgelig. Vi streamede i, jeg vil sige, 4 timer og sådan noget. Hvor vi skulle stå op og kommentere det her finale show til hele det her Bilka-event, jeg har kørende, hvor jeg har været ambassadør for det. Og det her med at kommentere finalen, det var prikken over i'et. Det var det sidste arbejde, der skulle gøres. Finalen er slut. Stort tillykke til Anders Vejergang. 12 år, og han vandt hele den her turnering. Ja, så der er håb forud for alle jer, der ser med. Og det var en oplevelse, jeg sent vil glemme. Det var så fedt at komme til. Det var ikke nemt, fordi man måske lige fik nogle informationer i øret, og der skete ting og sager hele tiden. Der stod folk i baggrunden, der begyndte at nærmest skubbe en, rive i en. Det var så åbenbart en del af jobbet, men det var virkelig fedt at komme til. Hvis I kunne lide, eller hvis I så streamen, og kunne lide, hvad I så, skrøs dig hørt primært, så vil jeg gerne vide det, om der er noget, der gør godt, eller noget, der gør helt galt. Så det var i hvert fald, det var det, i forhold til min fantastiske weekend, med at samle ind til Knæk Cancer, hvilket vi gjorde lørdag aften, samlede 7.500 kroner sammen, og så hele søndag. Der var jeg slet ikke hjemme, for der kommenterede jeg til det her event, som foregik i Odense. Det betød, at jeg først var hjemme klokken 11 søndag aften med 11 kampe tilbage. Jeg havde travlt, men på det tidspunkt, der var jeg 17-2. Så jeg sådan, 3 wins til Gullet, det kan jeg godt klare. Okay, 6 wins til Elite 3. Ja, jeg vidste ikke helt sådan, hvad jeg kunne nå, og hvad jeg kunne overskue, fordi I forstår slet ikke. At kommentere så lang tid, stå op i så lang tid, snak alt det her, samtidig med at køre bil til og fra Odense på en dag. Det tog tid, det tog kræfter. Jeg var hjemme kl. 11, skulle bade kl. 12. Jeg var helt færdig, jeg havde bare lyst til at gå i seng. Jeg var så tæt på at gå i seng. Så jeg Suárez hattrick. Beklager, der var ved fans. Men Suárez hattrick. Og hvilket hold vi mødte her? Hvad sker der for det hold? Men sådan det. Det her, det var faktisk kampen op i Elite, tror jeg. Som jeg, ja, så en lille spoiler der. At det er så ikke en spoiler, for jeg havde jo allerede sagt, jeg havde allerede vist clips og sådan noget. Men kan man se hjem, jeg var træt, jeg havde bare lyst til at gå i seng. Men ja, som sagt, så er det her reelt en spoiler for hvad der så sker i den historie, jeg fortæller nu. Jeg spillede videre, og jeg spillede enormt godt. Jeg var træt. Jeg bruger linser, så folk er i tvivl om det. De var helt tørre. Mit hoved, det gjorde ondt, det dunkede. Jeg vidste ikke rigtigt, hvad jeg skulle gøre. Og alligevel, så formår vi at hive winsene hjem. Og her vi spiller. Det kan godt være, at han er sådan god og alt det her, men vi får hævet en 3-0 sejr hjem mod et hold med Eusebio Neymar. Med hans sidste touch i klubben blev et fantastisk individuelt solmål, og så udløb hans lånekort desværre. Neymar vil jeg gerne beholde i fremtiden. Det er nok ikke så nemt igen. Men det her hold, det slår vi. Vi får Elite, det vil sige, vi var på 17 wins, nu er vi på 23. Jeg tror, vi havde tabt kampen inden den her, til det Hazard-hold. Tjul som mål, man spillede flere aktioner, men sådan er det. 23 wins sikret, og 3 kampe tilbage. Det vil sige, jeg kunne nå 26 wins. Jeg kunne nå Elite 2 for anden uge træk, ved bare gå 2-1, hvilket ikke er specielt svært, men jeg magtede det ikke. Jeg var alt for træt. Jeg forstår ikke, hvordan jeg vandt de her kampe, men jeg spillede faktisk okay. Jeg kunne bare ikke mere, så vi stoppede her på Elite 3 og tager endnu en Team of the Week pakke. Og grunden til, at jeg nåede kun at sige Suárez, men der var også en Ronaldo, der lavede 2 mål, måske en indenform. Der var en Salah-Mané, der nok får en Team of the Week.
der var en Pogba med måler sidst. Vi kan måske være vidne til det bedste Team of the Week indtil videre. Så sådan, så gider jeg altså ikke bare have guld 1 eller guld 2 for den sags skyld. Fordi hvis jeg går op og får Elite, udover at jeg får en spiller mere, jeg får også en ekstra mulighed. Sådan, jeg får 4 eller 5 spillere at vælge imellem, 5 spillere tror jeg, og vælge imellem inden mit player pick. Så det bliver jeg bare nødt til at gøre. Så jeg ser frem til reward på torsdag, det kommer selvfølgelig ud fredag. Tror jeg underkøbet, de skubbede det en time tilbage grundet vintertid, så de kommer klokken 7 til klokken 8. Så glæder jeg til fredag med vores video. Elite med 3 kampe tilbage, og derfor kan vi lige hurtigt tage det allersidste spørgsmål med. Lad os se, her kommer det der for et par uger siden. I har ventet lang tid på det. Hvad er din mening om, at Foot Champions-kampene er sat fra 40 til 30? Det er alle, der spørger om det. Og jeg har spillet 27 kamp den her weekend. Jeg har lige fået Elite, så kort fra, jeg kunne ikke være mere tilfreds. Jeg er så glad for, at det kun er 30 kamp. Så hvis du også er glad for den her video, for jeg fik Elite, eller et eller andet, eller kunne lide kommenteringen, eller synes, det var fedt, at vi samlede penge ind til Knæk Cancer, smid et like på videoen. Subscribe, hvis du er ny, og ses vi næste gang.